billetter til 2021 og masser af fede koncerter i Viborg. Oplev legenderne fra Toto 12. august på Paradepladsen. Eller hvad med synthpopperne fra Pet Shop Boys, som gæster Viborg 20. juni. Du kan også opleve Westlife 14. august. Vi har netop sat ekstra billetter i salg. Læs mere og køb billet på tinghallen.dk.